Hvordan har du det med udfordringer? Jeg plejer at sige, at udfordringer, det er gaver i forklædning. Så kan det godt være, at du siger, det er det ikke. Det er også okay. Grunden til, at jeg siger, at det er gaver i forklædning, det er, fordi så har vi en mulighed for at ligesom få skabt en forandring, men ikke bare sådan lige her i forhold til den udfordring, men i forhold til, hvad ligger der endnu dybere. Hvad er årsagen til, at du oplever de her udfordringer? Og det er ikke fordi, vi skal grave i en hel masse, men forandringen kan ske, og transformationen kan ske, når vi får forbindelse med de der dybe lag. De kan ligge på mange områder. Meget af det er dybt i vores hukommelse, hvor vi har nogle oplevelser. Vi har haft nogle oplevelser, som vi har følt været udfordrende. Nogle vi ikke har kunne klare måske, eller godt vi har klaret dem, men det har så kostet et eller andet. Så der kan være mange veje i det, men det er ikke, som jeg siger, fordi vi skal ned og grave rundt i det hele, men vi skal have vækket den her fastlåste energi, så vi igen kan få den transformeret. Det er det, jeg arbejder med i min daglige praksis i 1-til-1 sessioner, men det er også det, jeg underviser i på mine Mindful Mind Living kurser. Mange af de oplevelser, vi har med os, de ligger jo i hele vores liv. Vores krop husker, vores hjerne husker. Og nogle gange så sker det, at så kører det i ring, indtil vi ligesom får transformeret det bagved, eller vi får overbevist hjernen om, at det her det er altså ikke så farligt, som vores hjerne tror, det er. Men vi kan sætte energien fri, vi kan transformere det. Så vi kan skabe noget andet. Så vi ikke bliver ved med at hente udfordringerne ind, så vi ikke skal kæmpe mere. For mit eget vedkommende har jeg haft nogle ting med, som har gjort, at jeg har både familiemæssigt, men også oplevet igennem mit liv, som har holdt mig, og jeg har holdt fast i, fordi jeg ikke var bevidst om, at det kunne lade sig gøre at sætte det fri, at transformere det. Det gav en stor forskel for mig, da jeg fandt ud af, at blandt andet den dybe angst, jeg havde liggende, den kunne transformeres. Så jeg er her, hvis du har nogle udfordringer, som du gerne vil have hjælp til. Du er hjertelig velkommen til at kontakte mig, for at få en ganske uforpligtende snak, så vi kan finde ud af, om det er mig, der eventuelt skal hjælpe dig videre og ud af alle de her udfordringer, eller du skal med på et forløb, eller vi bare skal skilles efter den samtale, vi har haft. Du er hjertelig velkommen til at kontakte mig. Du kan eventuelt sende mig en personlig besked, eller finde min hjemmeside. Jeg lægger et link nedenunder her. Muligvis der sker noget på Facebook i øjeblikket, så jeg har hørt, at vores link ikke bliver, de bliver frasorteret, sådan hedder det, så vores opslag ikke kommer ud, så vi får se, om det lykkes. Men ellers, så kan du finde mig på innerpeace.dk. Hej, og rigtig god dag til dig.